Hej så YouTube. Jeg har en god og en dårlig nyhed. Og jeg starter med den dårlige nyhed først. Den kanal, som I ser den her video fra, den forsvinder fra YouTube, eller den forsvinder ikke fra YouTube, men der kommer ikke flere videoer ud fra den af. Desværre, men den gode nyhed er, at jeg laver en ny kanal, en nyt navn og det hele, og den skal nok komme til at stå som et link i beskrivelsen. Ja, og hvis og det her kunne man jo så samtidig gøre til et seed spotlight. Seedet, det er ost, og det kommer ikke til at stå nogen steder, tror jeg. Og hvis det gør, så kommer det til at stå lige her. Hvis I skulle være i tvivl om, hvordan man stadig til ost. Og det er umiddelbart ikke rigtig spændende. Det eneste, der er spændende her, det er, at der er en næsten helt begravet pyramide. Der vil vi ikke ned. Der vil vi ned. Og der er ikke sådan. Der er lige nogle emeralder og noget guld. Og moral og guld. Så det er udmærket at sige, hvis man vil handle med de her faggots her. Han er godt nok dyr. Hvad med ham her? Hvad vil du have? Du vil have fisk. Gider sgu da ikke give dig fisk. Er du klar over, hvor svært det er for en fisk? Hvad vil du have? Du vil have brød for moral. For helvede, altså. De er dyre. Uld for moral. Ja. Der kan I jo bare tage bøgerne her. Sådan her. I kan lige gøre den her afsked lidt sjovere. Det er jo i princippet ikke en afsked. Jeg laver bare en ny kanal. Men vi kan lige gøre den meget højt. Vi kan lige gøre den noget sjovere. Og så kan vi sige boom, boom. Og TNT er dejligt. Og så lidt hurtig info om den nye kanal, der kommer til at være. Det bliver nogenlunde det samme. Bortset fra at videoerne bliver noget kortere, indtil at jeg er lidt mere kendt. Fordi folk gider ikke at se på en YouTuber, der måske ikke laver så gode videoer, som de havde forventet, og så er de sådan 30 minutter lange eller 40. Lige et godt tip til jer derude. Gør ikke det. Hvis I kender en, der hedder Infamous Mango, han giver nogle rigtig gode råd, når det kommer til YouTube. Så hvis I gerne vil have en kanal selv, så synes jeg, I skal gøre det på den måde, som han siger. I skal selvfølgelig ikke køre efter, hvad jeg er chef. Jeg har kun sådan, 11 subscribers max. Men det er nok også fordi, jeg har lavet de her lange videoer, og jeg ikke er blevet opdaget så meget på grund af mit navn. Det er også en vigtig ting. Det er derfor min nye kanal hedder Lu Gaming. Og så kommer der noget, der kommer Minecraft, Let's Play, Let's Builds, og så måske Seed Spotlights, hvis at jeg gider det. Jeg ved ikke, om jeg er typen, der gider det, men det kunne der jo komme. Og så bliver det det bliver en meget åben kanal, så I kan bare komme med nogle ting, som I gerne vil have, jeg skal optage, og så prøver jeg at gøre alt for at optage dem. Jeg har sådan nogle spil,
som jeg ikke er sikker på, at jeg kan optage nu. Jeg har spillene, men jeg tror ikke, min computer er kraftig nok til at kunne optage dem, samtidig med, at jeg laver sådan, hvor jeg spiller. Det synes jeg selv er lidt for jeg vil godt lave let's plays på dem. Det er sådan noget som Black Ops 2 og Battlefield. Det tror jeg faktisk godt, jeg vil kunne optage. Men det er sådan nogle spil. Og til sommer, der regner jeg med at skulle lave mig en gamer stationær. Så der kommer nok også noget bedre kvalitet video op. Og så ja, så er det bare derudad. Så please check den ud. Og subscribe den. Det vil bare være luksus, og den kommer selvfølgelig til at stå nede i beskrivelsen. Så jeg takker af herfra. Bye bye.